Her er et lam. Det bor og er vokset op i New Zealand sammen med hele sin familie. En dag kommer uldimportøren Jürgen forbi. Jürgen er fra Tyskland. Han kan godt lide den uld, der sidder på lige netop vores får. Han samler ulden i en stor bunke og tager den med i sit skib hele vejen hjem til sin fabrik i Tyskland. Her kan andre finde på at putte alle mulige underlige rester ned i ulden. Men ikke Bay Urup. Vi vasker og valker den rene uld, og bagefter bliver den indfarvet i alle mulige flotte farver. Men indfarvning, er det ikke både giftigt og farligt og usundt? Og hvad så med miljøet? Miljøet? Nej, for det er jo Økotex-certificeret og lever op til de strengeste krav. Det er kun den allerbedste og reneste og fineste uld, der bliver sendt til Danmark, hvor Christine venter. Christine har en stansemaskine. Maskinen kan lave bløde brødkurve i filt, som alt brød bare elsker at være i. Bay Urup.